I denne video der vil jeg vise, hvordan man bruger portaler til at komme til et andet rum. Og jeg viser det her på den her måde for at vise, at det her med rummet, det har ikke nogen betydning, hvad der er bag ved døren. Den kan vise hvor som helst hen, det skal være. Det der er magien i det, det er, at man trykker på F6 World. Og så vælger man en af de her andre rum, der er. I forrige video, der havde jeg lavet et rum 1 og et rum 2. Og nu viser jeg lige fra bunden af, hvordan man laver. Jeg tager en af de andre her. De her 1, 2, 3 og 4 er standard indendørs rum. Og 0 er altid den ydre verden. De her, de har standardmål, men man kan lave dem større eller mindre. Nu prøver vi at klikke på 4'eren. Og kommer ind i sådan et rum her, der er dekoreret, som, ja, det kunne være måske, hvad der indre af et eller andet, der har med piraterne at gøre. Jeg viser de forskellige redskaber, der er muligheder for, som er lidt anderledes, end når man er i det ydre, eller den udendørs rum. Hvis jeg skal lave noget større eller mindre, så skal jeg bruge F2 Shape, ligesom når vi er i den ydre verden. Så kan man altså grave eller bygge indad. Hvis jeg skal lave det her rum lidt mindre, så bruger jeg almindelig venstre musetast. Så kan jeg gøre sådan her. Ah, fik jeg lavet. Nå, det så lidt dumt ud, det var herude. Så kan jeg højreklik. Og få det gjort færdigt her, så. Jeg snæver lidt ind. Og det er altså et tredimensionelt rum, man er i her. Så skal jeg lave loftet lidt lavere, så kan jeg gøre det ved at tilføje sådan et lag her. Og så ellers gøre det i hele rummet. Og det redskab, jeg bruger nu her, det har sådan en standard kubestørrelse, men det kan man altså lave større eller mindre ved at trykke alt. Og så ændre på det alt, og så kører med musen, så skal lige se, få det sidste her sådan her, så har jeg fået lavet et mindre rum nu. Så er der det her med dekoration, eller hvordan det nu er tegnet, hvad væggene, hvordan de ser ud. Det kan man ændre på med F3. Og det er altså nogle andre paletter, man har nu her. Frem for, når det er udendørs, så er det noget med græs og brosten og sådan ting. Når det er indendørs, så har vi nogle andre ting. Og standard er den dekoreret med det her, der hedder wooden floors, og så med sådan en stenvæg. Men her kan man altså ændre på det. Vælge nogle af de andre tapeter, eller hvad man skal kalde det. Og hvis jeg skal gøre det hele på én gang, helt ændre stil på den her, så kan jeg altså tage den her. Hvis jeg lægger den her ned, ja, så har jeg mulighed for at begynde at male på det. Men jeg kan også gøre det en gang for alle. Sige, det her det er standard. Så trækker jeg den her ned over. Og så har jeg på en gang lige ændret det hele. Hvis jeg nu gerne vil lave illusionen af, at vi er ombord på et skib i et lille rum, et lastrum, så er det måske ikke den her med bindingsværk, jeg vil vælge, men i stedet for sådan noget som den her. Og altså på en gang kan jeg lige gøre det her, frem for at skulle male noget af det. Men man kan altså også mixe to forskellige stile ved at tage det over og så male noget af det. Jeg kan lige vise her. Hvis jeg gør sådan her. Hvis jeg nu går i gang med at male med venstre museknap, så er der noget af det, der bliver malet op med den her. Men altså det nemmeste ville være, hvis jeg går herover igen og siger, den her, vi skifter bare det hele ud på en gang. Sådan der. Og det eneste, jeg egentlig mangler at få tilføjet, det er så få tilføjet noget møblement og nogle ting herinde. Og det gør man ligesom i den ydre verden med 4. Først og fremmest så vil jeg gerne have lavet den
puttet en dør ind. Det er vældig praktisk at få det lagt ind, så vi har en mulighed for at gå ud og ind af rummet. Også i spillet. Det er placeret der. Og så kan vi lige tilføje en enkelt grudt tønde herinde. Sådan der. Ja. Og så som jeg viste i forrige video, så skal man for at få det koblet sammen her, så skal man højreklik ind og kigge. Og så se at den her dør, den har ID nummer 11. Den dør, jeg lige havde placeret i min verden, den havde, så det forrige nummer, den havde 10. Den vil jeg gerne have koblet sammen, de to her. Det har jeg gjort nu. Og så trykker jeg F5 for lige at spille, eller vise, hvordan det ser ud herinde. Og jeg skulle lige, måske lige ændre på, hvordan kameraet sidder her. Det er meget godt lige at få det justeret, sådan at det kan give lidt mening, når man træder ind i rummet igen. Prøver igen, og så kører vi lige ud her. Sådan her. Ja, og her er så selvfølgelig illusionen fuldstændig, men måske ikke særlig godt lavet, at jeg gik igennem en lille trædør, og så kom jeg ud af den her. Men det tager spillet altså ikke hensyn til. Det står fuldstændig frit for. Og selvfølgelig skal det virke naturtro, så må man lave det lidt om. Men bare lige for at lege med det, så prøver jeg lige at sørge for, at den her leder tilbage til den dør, der var ombord på skibet. Altså i verden 4 var det. Den havde ID nummer 11. Sådan her. Prøv at trykke F5. Går ind ad døren. Og træder ind på et skibs dæk. Og oversigten, det var altså i den her med verden. Der er flere forskellige andre indstillinger her, men verden eller rum 4 var nu det her. Det ydre, det er, den har vi her. 0. Trykker F6 igen. Jeg kan gå ind i det her rum. Det er så min lille hytte. F6, så kan jeg gå ind i den her. Det var så det indre af kirken. Og de er alle sammen koblet sammen med det ydre ved altså de her døre, portaler. Tryk lige F6 igen, går ind i den her, og så en sidste ting, jeg lige skal vise med F6. Det kunne være, at den her op giver ikke rigtig nogen mening at ændre på. Kun udendørs, men indendørs kunne man lege lidt med det her. For eksempel kunne man sige, at det skal være sådan lidt mere dystert herinde, moody. Så ændrer det sig altså. Ja. Prøv at tage den her, der hed Bright, kunne det også være, hvis man synes, det skulle være sådan virkelig lidt røget eller noget. Moody. Sådan her. Og for lige at vise, at det ændrer altså ikke noget på, hvordan farverne er udendørs. Når man ændrer på verden ind i et rum, det ændrer ikke på, hvordan det ser ud ude i rummet her. Det kan vi lige se. Her. Det er fuldstændig det samme igen. Ja. God fornøjelse med at lege med det.